Hej så folkens, det er flødebollen her, og i dag skal vi spille noget mere speech up. Det er noget med, der er kommet noget layers, og vi ser, hvad der går ud på, og se, hvad tema vi får. Væk med den der. Nå, hvad tema? En and. Nå, hvordan gør vi så her? Lad os se. Vi skal have en farve, en and, så jeg tror, vi laver en meget sådan lyseblå, sådan her. Ja, tak. Og så skal vi have noget orange ting. Egentlig vil jeg faktisk gerne have en sort, når jeg tænker over det, og så en lille kåre. Og lige så kan vi gøre sådan her. Hvordan er det, man kunne man ikke gøre? Hvordan er det, man gør? Det her. Se, hvad er det? Jeg skal have den her ned, sådan her, ja tak. Så kan vi lige slette den her inde. Og vi kan lige se, nu skal vi også lige huske på, at vi har ikke så meget tid. Og se, så skal vi have den her heroppe af. Og så skal vi have den her oppe af. Og så... Så det kommer nok til. Så det kommer til at ligne mere en gås. Og hvis jeg nu laver næbet sådan her, så tror jeg godt, det kan gå an. Også det der for læres, og det hernede, eller hvad, det må vi altså også lige kigge på. Jeg tror også lige, vi gør sådan her. Og også lige, vi gør sådan her. Og så skal vi det ind i her. Det sidste, det var noget mærkeligt noget. Der er noget, og vi skal have den orange ind her i farven. En orange farve, så vi lige kan... måske vi skal prøve at se, om jeg kan farve den lidt grøn herinde. Den må godt være lidt større, så vi når det. Ikke det hele. Ej, det går jo. Vi skal også have nogle fødder, skal vi ligge? Hvor er det henne? Jeg når det ikke så meget. Den, jeg skal lige lære det igen, fordi vi skulle have farvet det hele grønne først. Nå. Ja, den får to. Det er en bade, ja. Den er bedre. Den får tre. Ja. Jeg tror faktisk, den skal ned her en to år. Ja, se. Den får fire. Det er lidt ærgerligt, at jeg ikke fik udfyldt det hele. Så tror jeg, at den har været bedre. Oj. Nej, den får fem. Den er altså god, den der. Tror jeg ikke, men den er den anden. Ja, det er den anden, ikke? Den der. To. Mm.
hvem vinder? Det gjorde den der. Hvorfor fik den der bedre end mig? Men hvor er jeg så på? Hvorfor er jeg på sidste pladsen? Jeg var meget bedre end mange af de andre. Jeg kan godt forstå, hvorfor den der vinder. Jeg kan faktisk også godt forstå, hvorfor den der kom. Jeg kan ikke helt forstå, hvorfor den der, for den mangler altså noget baggrund. Nå, vi prøver en gang til. Tøl. Godt. Vi skal have en... Jeg tænker, vi skal faktisk have en... Nu er jeg her en del. Vi skal have den her blå farve. Fordi så skal vi have, hvor har vi en orange farve. Sådan. Ja, måske faktisk den der. Og så gør vi sådan her. Og ikke med den der chat, den skal jeg ikke bruge til noget. Lige nu skal jeg farve. Jeg skal faktisk kun farve sådan her. Tror jeg. Vi farver lige sådan her. Og så gør vi sådan her. Så skal vi gøre sådan her. Jeg har nemlig en idé. Se om jeg kan lave den idé. Og så skal jeg lige tænke mig, for jeg skal også være hurtig. Så skal vi have den en lyserblå farve, som vi så skal farve herop. Selve det handler om tøtlen. Altså skildpadden. Godt. Så skal vi have en grøn farve her, fordi nu skal vi have selve tøtlen. Og så skal vi have sådan en grøn farve. Det er en forkert grøn farve. Kom så, kom så. Vi skal have en grøn farve. Så skal vi have sådan en her. Ja. Ja, sådan her. Og så skal vi have sådan her. Ja, sådan her. Ja. Og så skal vi lige lade. Jeg tror bare, vi laver en sort kant nu. Jeg har ikke så meget tid. Så skal vi have en hvid. Kom så, hvid. Sort. Kom så, sort. Kom så, hvid. Åh, jeg har det. Og sort. Vi må se. Det løb tør for tid. Ja, jo. Ja, to. En. Den kan godt få 4, tænker jeg. Nej, 2. Ja, godt få 4. Måske. Lad os prøve, så kun 3. Så mangler noget farve herinde, så har han fået 4.
og en baggrundsfarve. Okay, yes, synes jeg, den der er fin. Ej, den får træ. Den har en træ, fordi den har det hele, der skal til. Ikke det, men det kan jeg også godt forstå, faktisk. Det var okay. Bare jeg ikke kom på sidst. Fordi så forstår jeg det ikke. Hvorfor? Ved du hvad, jeg prøver lige at finde en anden server, fordi den er helt, arbejder helt tydeligt sammen. 2 sekunder. Nå, så er jeg joinet en ny server. Må vi se om... hvad hedder... Der var hul i gulvet. Nå, hvad kommer jeg op? Jeg skal op. Jeg vil op. Nå, nu vil jeg se, om vi dels kan finde ud af det med læres, og dels om vi kan komme på andet i sidste pladsen. En gave. Okay. Jeg skal jo lige have valgt en farve først. Altså, det nemme vil jo være bare at tegne. En gave. Lad os lige få farve blå. Den anden, hvad? Se, hvad er det her? Så lærer jeg 1. Så kan jeg lære 2. Hvad så? Så kan jeg tegne på lærer 2, eller hvad? Lad os lige prøve at se. Hvis vi nu prøver at lave... Hvis vi laver den nemme del først, fordi så har vi noget, vi kan gå ud fra. Så kan vi altid lave en, der er åbnet. Fordi så laver vi den nemme del. Ikke sådan her. Vi går lige herhen. Så gør vi bare sådan her. Så laver vi, kom så, farve. Og så gør vi lige sådan her. Så gør vi lige sådan her, og så har vi nemlig en kasse. Det ved jeg ikke, om vi kan se, men det er en kasse. Så skal vi lige have en tynd sort en, så vi lige laver nogle tynde streger. Man lige kan se, hvor den går hen. Og så tror jeg, vi lige tager en gul en. Sådan her, fordi så kan vi lige lave noget gavebånd. Det er nemmere, fordi så tænker jeg, at vi godt kunne lave en, der måske var pakket ud. Så prøver vi at tilføje en lærer til. Så kan jeg så slå den fra. Okay, så kan jeg tegne den her. Hvad så? Fordi jeg tænker måske, at vi tegnede en. Jeg skal bare se her. Kom da. Jeg har ikke tid nok. Så gør vi altså lige sådan her, så er vi bare solbriller-agtigt. Så kan I godt se, hvad jeg skal lave. Så kan man slå noget fra, hvis det virker dårligt. Men jeg tror godt, jeg kan nå at lave den her lidt. Fordi den lige laver sådan her. Hvor har jeg? Hvor er den her? Så. Jeg tror, vi prøver at lave det her. Jeg når ikke mere. Tre for den. Det er fint. Jeg kan godt faktisk lide den del. Der er noget skygge her, det kunne vi også have lavet. Den får kun 2. Den der får 3. Det
er en fin gave. Den får kun 2. Ja, den ser op fra måske i virkeligheden. 2, 3, 2, jeg finder i dag. 3 får den. Og hvem er så vinderen? Hvorfor? Den forstår jeg. Den forstår jeg ikke. Den forstår jeg ikke. Jeg kommer på en 4. plads godt nok. Ikke på en sidste plads. Det er jo bedre så. Nå, vi prøver bare næste. Nå, hvem er det så? Det er Doris og Olga. Jeg skal stemme lavt, eller hvad? Nå, lad os se. Jeg tror, vi tager en eller to runder til, og så slutter videoen i dag. Det er, hvad hedder det, det er en slikkepind, simpelthen. Så gør vi det nu, så skal vi være lynhurtige, så gør vi sådan her. Altså, kan man egentlig gøre sådan her? Og være lynhurtige, så vil jeg gerne prøve at se, hvis jeg nu prøver at gøre sådan her, hvad så? Så følger jeg den her lag. Men så kan jeg... Nej, så kan jeg ikke. Nej, okay, men så fortryder vi, at jeg fyldte det lag. Så kan jeg ikke kaste lidt det lag. Ja, der. Vi skal lige have lynhurtigt fylde noget her igen, og så vil jeg gerne have... Nej, det er fordi, jeg tænkte... Jo, nej, vel ikke. Er det ikke? Det er der en is. Hold op. Så gør vi lige sådan her. Kom så, hvor meget tid har vi? Jeg tror, jeg kommer til at bytte rundt på en is og en klippe. Så skal jeg have en brun en. Fordi så gør vi nemlig lige sådan her. Sådan der, og sådan der, og... Det skal være sådan her, og sådan her, og sådan... Ej, jeg når det ikke, jeg når det ikke. Kom så. Det skal være sådan her, sådan her, sådan her, sådan her, sådan her, sådan her, cirka. Og sådan her, fordi så siger vi... Jeg ved ikke, når det er, jeg ved ikke, når jeg når det er, jeg ved ikke, når jeg når det er. Kom så, kom så, kom så. Og vi skal også have tegnet selve det, der det handler om. Nå, vi skal have lavet en... hvor er den henne? Vi skal have lavet en her. Og ja, altså, jeg tror ikke, jeg når det, fordi jeg synes, der er for lidt tid. Kom så, kom så. Vi skal jo have den her... Der er for lidt tid. Der er for lidt tid. Hvor har jeg? Har jeg noget sort? Jeg skal have hvide prikker. Kom så, hvide prikker. Kom så, kan jeg nå det? Så... jeg ved ikke. Jeg skal måske prøve at lade være med... Den er lidt dum.
Og tegne så meget. Jeg skulle have tegnet sådan en simpel linje her, som var bedre. Ja, nu får jeg 3. Den får 3, tænker jeg, ikke? Eller 2. Jeg tænker, at den får 2, fordi hvis det til store streg lige havde været hele vejen rundt, så havde den fået 3. Ja, det her det er jo sådan set ikke en popsicle, det er sådan set en ice cream. Jeg tænkte, at få en. Jeg ser, det er en snem mand, men den holder en popcykel. Så den her synes jeg godt kan få 4. Måske 5 faktisk. Jeg ser, den vandt. Den der kan jeg også godt forstå. Den der forstår jeg ikke. Og nu er jeg så hernede. Okay, det var heller ikke min bedste tegning, men det var da bedre end den der. Og nogle af de andre. Ja, vi tager lige sidste game. Og så håber jeg, det bliver godt, hvad hedder det, tema. Jeg kan godt forstå den vand, for det var den bedste. Hvad skal vi have til med nu? En giraf. Okay. Jeg tror, vi nøjes med at tegne en giraf. Så vi skal have... Nej, jeg ved det. Vi skal faktisk tegne en anden ting også. Vi skal tegne et... vi skal have sådan her. Vi skal tegne et træ. Men det er det eneste andet, vi skal tegne. Det er træ. Resten. Hold op. Væk med træet, Sjælen. Og så tror jeg, vi ser mere, fordi så tager vi noget grønt, ja. Okay, sådan her. Godt, så nyt lag. Så skal vi tage en giraffen. Og have den her. Fordi så skal vi have, lad os se, vi skal have et ben her. Og så laver vi et sådan en her, fordi så laver vi sådan her nemlig. Så deler vi dem op senere. Sådan her, og så deler vi dem op senere. Og så skal vi have lavet selve kroppen her på giraffen. Sådan ser, hvordan ser den ud. Så skal vi lave halsen heroppe også. Lige nu ligner det ikke noget, men det skal nok komme til. Vi har den en hale, den giraf? Det ved jeg ikke. Gør sådan her. Vi laver en lille hale, og vi skal have givet den selve hovedformen her. Sådan skal vi se sådan her ud, jo. Sådan her. Sådan her. Ja. Vi skal lige se her. Så skal jeg gøre det her, og så skal jeg lige gøre sådan her. Ikke sådan der. Kom så. Hurtig. Nok. Jeg gør lige over det. Jeg tror, det er nemmere for mig at gøre det den her vej. Ej, det er også fordi min mus rammer upræcis lige nu. Jeg vil også gerne lige nå at lave nogle brune paletter. Jeg vil også lige nå at lave noget. Kom så. Hvor meget tid har vi tilbage? Vi har ikke nok tid. Okay, gør vi lige sådan her.
vi skal have noget hvidt. Kom så, noget hvidt. Noget hvidt, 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 hvidt. Noget sort. Kom så, noget sort, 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 sort. Åh, hvor har vi væskelæder? Fordi så tænker jeg, at vi gør sådan. Åh, oh, nej, det er fortrød, det er fortrød. Ej, jeg når det ikke. Jeg ved ikke, hvor god min giraf var. Ja, ikke? Ja, jeg manglede også dem til at... Så må I løbe tør for tid. Det er bedre end den der, min giraf. Jeg ville godt lige have lavet en mund. Der mangler noget baggrund. Jeg stemmer ikke på det der. Her udmærker. Der mangler bare lige nogle ben. Den har kun to ben, som jeg kan se. Okay, jeg kom på en tredje plads. Fint. Ej, okay, der er nogen, der synes, at de var lidt bedre. Men det kan jeg godt leve med. Altså, de synes, det var lidt bedre. Den der kan jeg også godt se, var lidt, kunne godt være lidt bedre. Men jeg synes, hvis nu havde været baggrund, så havde jeg også givet den mere. Nå, jeg tror, jeg siger, at det var det for det. Så tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner og bekendte familier. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk da lige at subscribe, godt så abonnere. På fremtiden på min kanal, og så ses vi bare i næste video og eller livestreams. Farvel, folkens.